blev det Søren dans med godt nok gået hen og blev en lørdag igen. Og uhatter som tiden, den går hurtigt da. Nu som Simon Freud, han sagde det for sine børn, man skal se, hvor hurtigt vinden den blæser. Og fy da føj, hvor har han godt nok haft sus i skørterne i den forgangne uge da. Så det er jo heller ikke så mærkeligt, at der er så mange konfirmationer i morgen. Nu skal jeg sådan set selv holde nogle konfirmationer, eller det er Bettina, vores ældste. Og det kan jo godt være sådan lidt svært at hitte ud af, om man skal snuppe sin varme ulster, selvom man bare kan nappe en pæn overgangsfrak. Så her kommer søndagsværet for alle de møder, der skal holde konfirmation. Hui. I den nordlige del af Danmark, ja, der skinner solen simpelthen fra en gudsbenådet skyfri himmel. Så der kan I sagtens tage en kortærmet kjole på i spindleren, uden at få bøvl med underlivet eller noget. Vejret bliver faktisk så godt, at hvis I har lyst i går, så snup bare sådan en sko med slingbærkrem og åben tå. Lidt længere sydpå, ja, der vil jeg nok lige tage en cotton-coat over skulderen, gerne med for, hvis jeg over jer for her blæser det, og hvis I har tendens til fin hår, ja, så tag lige et hårnet på, så det ikke flyver væk. Det er alligevel så ærgerlige penge, hvis man går til frisør, og det hele så er spildt. Resten af landet, ja, der vil jeg nok lige tage noget fornuftigt fodtøj på, gummistøvler, eller måske lige frem bag os, hvad ved jeg, for på Fyn og Bornholm, ja, der regner det faktisk hele søndagen, og man ser ikke fiks ud, når man står der gennemblød i sin tynde bomulskjole foran kirken. Så på med vintervamsen. Det kommer ikke til at blæse, så I kan roligt have en bredskygget hat på. Det pifer sådan ligesom lidt op. Det var det. Rigtig god søndag og pøje med konventionen.